Prøv lige at komme med her en gang. Jeg har en lille fredagsoverraskelse til jer. Prøv at komme og se. Velkommen til 1437's helt nye fotostudie. Og prøv lige at se, hvor meget plads der er. Så næste gang du kommer med en fotoopgave, så står vi altså super klar. God weekend. Vi ses.